Jeg har en italiensk aflukning her, som jeg vil travle op, fordi nogle gange så er ens fødder jo for lang eller for kort eller et eller andet irriterende, og så skal man travle sin aflukning op. Og jeg har allieret mig med en uldnål her. Det kunne også være en tynd strikkepind. Og så skal jeg simpelthen have fuldt den her tilbage igen. Så det jeg gør, det er, at jeg sådan trækker lidt i mit arbejde, hiver lidt i denne her for at se, hvor den kommer fra. Nu ved jeg, at det er en vrang, min sidste, så den kommer her omfra. Der. Så hiver jeg lidt for at se, hvor bliver det her løsnet. Jeg kan se, den går igennem her. Så der er altså ikke sådan en eller anden magisk ting, jeg kan sige til jer andet end træk lidt, hiv lidt. Det kan nogle gange hjælpe lige at hive i den her, så kan man se, hvad det er, der bliver strammet. Det er den der. Så ved jeg, at jeg skal have fat i den. Hiver lidt i mit arbejde. Sådan. Så kan jeg se, at den går op igennem her. Og man kan så godt sætte det på pind igen med det samme, hver gang man har løsnet en maske. Hvis man har behov for det. Denne her. Kommer herfra. Hiver lidt. Kan se, at den her bliver løsnet. Og den her, det er den fjollede. Hvis man ikke kan se det, så ved man, at det er den fjollede, der ligger her omme bagved. Hiv, det var den der. Så det kan godt lade sig gøre. Jeg har desværre bare ikke sådan en magisk formel på, hvordan man lige hiver den op. Det er simpelthen bare hårdt arbejde. Følge garnet. Den der sidder hertil. Hiv. Må vi snart være hen med en af de fjollede igen. Den, der ligger herinde bagved. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg bare i en uendelighed, til jeg er nået hele vejen rundt.